En mus er et pegeredskab, der fungerer ved hjælp af en lille kugle, som registrerer de bevægelser, man laver. Musen har desuden mindst to trykknapper, som anvendes til at markere og afgive ordre. Når man bevæger musen mod underlaget, drejer kuglen rundt, og musemarkøren, der som standard er en pil, flyttes tilsvarende på skærmen. Et tryk på den venstre museknap kaldes et klik, og kan som her bruges til at vælge et menupunkt og til at afgive en ordre. Et dobbeltklik er to hurtige tryk på venstre musetast, uden at musen bevæges. Når man højreklikker, det vil sige trykker på den højre musetast, får man som regel en lokal menu, også kaldet en genvejsmenu.